Det er der psykobil. Saltsyre. Saltsyre. Flasken med sølvpapir. Put 3-5 stykker i. Put det i. Skruer den. Ryster den. Kaster den. Så er det smøg. Hallo. Lille kaffe, det der er. Hvad gjorde du andet? Kasten. Men den er lidt stor skøn, ikke? Men det er det. Husk mig, det er midt om natten klokken 2, ikke? Jeg putter selv syret i. Jeg har skruet over på. Men det er jo klart, der kassen. Jeg har skruet over på nu. Så er den klar. Nå, jeg skal lige over hjælpe. Kan du se noget? Jeg kan høre noget. Prøv at gå over til. Kom. Der skete ikke noget, da jeg kiggede. Okay. Ligger det? Okay. Ja, det er mellem træerne. Okay. Kom nu. Den er der bange for. Kom nu. Nej, den ligger der. Ja. Shit. Den ser snart cool. Ja, vi får lov til den.